I 1882 grundlægger Otto Kemp og Severin Lauritsen et af Europas første telefonselskaber, og virksomheden Kemp & Lauritsen. Stor teknisk viden og en innovativ tilgang gjorde os hurtigt kendt for vores banebrydende løsninger. Mange af dem er vi stadig kendte for i dag. Opgaverne har udviklet sig siden, og vi har tilføjet mange nye kompetencer til vores værktøjskasse. Vores nysgerrighed og vilje til at løse samfundsteknologiske opgaver er stærkere end nogensinde før. Vi sikrer tryghed og enkelhed for kunden. I Kemp & Lauritsen har vi mange forskellige fagligheder, og der kommer løbende nye til. Men sammen har vi det til fælles, at vi gør os umage og tager kvalitet personligt. Vi har været med til at opbygge og udvikle det danske samfund i snart 140 år. Fra rådhusuret, der vogter over tiden i København, til de danske broer, der forbinder Danmark. Fra de første kraftværker til fremtidens klimateknologi. Vi er med fra øst til vest og fra det mindste til det største. Vores viden og position giver os muligheden for at holde Danmark kørende, både i drift og i udvikling. Hver dag og i generationer. Det er vores arv og vores ansvar, at vi ikke blot skaber resultater, men udvikler Danmark sammen. Vi er mange. Vi er én. Vi er Kemp & Lauritsen.